Og så laver du bare sådan en badekar-chips derhjemme. Jeg lander et flad ved. Jeg kan vide om ham den anden. Hej venner, velkommen til min YouTube-kanal, og tak fordi I lige kunne overskue at se min sidste uges gameplay, som jeg har spillet på min PS. Og i den anledning, faktisk er det noget, jeg har tænkt på i rigtig lang tid, og det er at kunne give en rigtig fed giveaway. Men som I nok ved, så har det altid været et eller andet med at skrive et eller andet i kommentar, men denne gang synes jeg godt, at I kan gøre en lille effort. Og ved en lille effort tænker jeg, nu hvor jeg er så vild med Fortnite, og jeg elsker at spille det, jeg er ikke særlig god, som I lige har set på klippen, så bygger jeg aldrig. Men det fungerer nogle gange. Og så laver jeg lidt rotten og gemmer mig lidt og sådan ting. Blablabla. Ja, jeg er ikke særlig god til Fortnite, men jeg elsker at spille det. Jeg synes, det er mega sjovt, og det er noget rigtig sjovt, når jeg spiller sammen med mine venner. Så til den her giveaway, der skal I faktisk gøre mig en lille tjeneste, og det er selvfølgelig at vise mig jeres bedste Fortnite kill. Enten skal det være bedste Fortnite kill, eller skal det være bedste killstreak. Og så den laver jeg en top 10 liste, hvor man så tæller op fra, eller tæller ned fra 10, og så ned til den nummer 1, som så selvfølgelig har vundet den her giveaway. Og er I klar til at se, hvad det er for en slags giveaway? Det er nemlig at snakke med Simon Sunde, som er en af mine homies inden for PlayStation. Og han har været så sød at give mig den her, som jeg kan give videre til jer. Og det skal lige siges, videoen er ikke sponsoreret, jeg har ikke fået nogen penge overhovedet. Jeg får, altså, der er mange af jer, der tænker sådan, hvorfor kender jeg alle de penge fra? Hello, jeg har fuldtidsarbejde, ligesom alle de andre voksne har. Og så laver jeg YouTube bare for sjov ved siden af, som jeg hygger mig med, når jeg kan lave ved siden af mit arbejde, når mit arbejde giver lov til at kunne vise noget af mit arbejde. Jeg laver altså ikke YouTube, fordi jeg får penge for det. For eksempel i sidste måned fik jeg cirka 24 kroner. Det er altså ikke noget, jeg kan leve af. Så YouTube, det er ikke noget, jeg lever af. Det er noget, jeg laver for sjov, og noget, jeg laver for jer. Og fordi jeg er interesseret i at vise jer de ting, jeg laver. I hvert fald behind the scene. Men anyways, tilbage til giveawayen. Simon Sunde har været en rigtig god homie, og han vil rigtig gerne give en af jer den her. Er I klar? Er I klar? Den her Very Limited PlayStation. Yes. Jeg giver kraftedeme sammen med Simon og PlayStation Danmark en PlayStation væk til en af jer derude. Og nu hvor vi er i den gavmilde hjørne, så tænker jeg også, fordi... Åh nej. Der følger også et par headphones med til. De her skulle være rimelig gode. Det smider vi også med i. Og fordi jeg lavede sidste giveaway med PlayStation også, men personen har aldrig meldt tilbage, så
gør vi altså på den her måde. Så smider vi altså også et spil, God of War-spil med. Og så får man sådan en lille speciel legetøjsdukke her med, som I kan stående på hylden. Ja, hvorfor ikke? Boom. Så hvordan gør vi det her? I sender mig et klip via WeTransfer.com. Jeg viser det her lige nu. WeTransfer.com. I går bare ind på nettet, trykker WeTransfer.com på, og så uploader I det klip, I gerne vil sende til mig. Og hvordan kan jeg finde ud af, om det virkelig er jer, der har lavet det kill eller killstreak? Det gør I nemlig ved at adde mig i Fortnite på FaceOff 83. Kom i gang! Og jeg tænker på, det er den 26. dag, så vi giver det lige 14 dage. Og 14 dage frem her, cirka. Lad mig lige se. Lad os sige, fredag den 7. september, der finder vi en vinder. Og den sidste frist for at sende til mig, det vil være den 5. september. Så har jeg lige en dag til at sidde og redigere, og så lave en countdown, så I kan se. Og så vil jeg announce vinderen den 7. september. Sæt i gang!